Velkommen til vores lille økosystem her ved Ollerup Sø. Det er jo Tavlesens grund, der ligger hernede mod søen, og derfor har vi tænkt, at vi lige vil undersøge lidt omkring, hvad der lever hernede, og hvad der er dyr, og hvordan det hele fungerer hernede. Så vi går hernede og kigger på det. Så imens kan jeg sige, at vi har også observeret vejret blandt andet, og det har egentlig været rimelig stabilt. Der var lidt overskud sidst vi var afsted og undersøge, men det er ikke noget, vi tænker, der har haft en stor indvirkning på vores observationer. Andet at der var mange ænder den første dag, og fugleudsyn, det er der også i dag igen. Og det er specielt, når der ikke er så overskyet, at de er her chance for regn, så kommer de. Men allerførst så har vi Magnus her. Han har gang i det lille kemisæt. Og Magnus, hvad er det, du har fundet ud af hernede? Jeg finder ud af, hvilke stoffer der er i søen, og finder ud af, om det er et godt vandhul, eller en god sø, eller en dårlig sø. Og de 2 gange, vi har været afsted, jamen, de undersøgelser, vi kom frem til, det er, at pH-værdien den er lidt over det neutrale. Og generelt så er det ikke helt det reneste vandløb, der findes i Danmark, eller reneste sø, der findes i Danmark. Så, hvad er en af den reneste sø, der findes i Danmark? Se, det er egentlig gode spørgsmål, vi har. Det kan jeg nok ikke lige svare på stående fod, men jeg kan finde ud af det for dig. Det vil jeg gøre. Nej, der er ikke så meget mere at sige. Nej. Det er ondt. Vi fortsætter ned til drengene hernede ved vandkanten, som er i gang med at se, hvad det er, vi finder af dyr hernede. Og en enkelt gang fandt vi en grøn frø, men vi har ikke kunne finde den igen i dag. Så der må vi sige, at bestanddelen er lav, tror jeg godt, vi kan sige. Men Tim og Thomas, de er simpelthen i gang med at fiske hernede. Og vi giver os et lille indblik i, hvad det er, vi kan fange af smådyr i Ollerup Sø. Goddag, de her. Hvad er det, vi fanger her i Ollerup Sø? Hovedsageligt muslinger, lidt vorfluelaver, Ja. lidt igler er vi heldige at finde en gang imellem. Men der er ikke meget, der er hernede i. Det der er, det indikerer i hvert fald, det er møg forurenet der. Ja, det er da i hvert fald dyr, som lever i forurenede Miljøer, områder. ja. Miljøer. Så hurtig konklusion er, at vandet hernede i Ollerup Sø, det er det, der er forurenet vand. Hvad har du fundet der? Så har vi lige fundet en stak igler. Store som små. En lille smule klamme. Så er vi tilbage i laboratoriet, hvor vi vil undersøge, hvad vi har fundet ud af, og kan konkludere på det, vi var nede at finde. Her i bogen Små dyr i søer og å, er vi kommet frem til, ud fra de dyr, vi har fundet, at det er et forurenet vandløb eller sø, som vi har med at gøre, da mange af de dyr, vi har fundet dernede, de indgår, og også vores pH og så videre målinger af vandet. Kan du sige, hvad det er for nogle dyr, vi selv fandt? Jo, altså vi fandt vandbænkevidder, hundeigler, hvad fandt vi ellers? Vorfluelaver, ja. Den her børsteorm fandt vi også. Ja, så faktisk over i den sure og så lovede jeg også at finde ud af, hvilken sø, der var Danmarks reneste sø. Og her var det Silkeborg. Her ven herovre, han sidder og stråler som sol, fordi at igen er det hans hjemmeegn, der vinder gevinsten for den reneste sø. Ja. Så Slåen Sø ved Silkeborg, Danmarks reneste sø, ikke Ollerup Sø.